Victor, udover at du stensikkert har kunne mærke, at de havde en derbysejr dagen efter, så har du været dagens mand i Skysov, så han har sagt, at du har fået startpladser osv. Hvordan har du oplevet den sidste periode? Det har været meget overvældende. Der har været mange gode og nye indtryk, man har skulle forholde sig til. Og det har været super fedt også, men også meget hektisk at skulle hele tiden have sig selv med i det. Og ikke bare lade sig flyve med på den her dejlige lyserøde sky. Ja, fordi så kommer altså derbyet oveni, at det går rigtig godt, at du har fået ros for dine præstationer uden for inden. Så et derby med assist og så videre. Hvad er det for en oplevelse? Det er jo næsten svært at sætte ord på. Det er mega dejligt og mega fedt. Og lidt surrealistisk også, og lidt absurd. Man skal nogle gange knipse sig selv i armene for lige at vække op, kan man sige. Men det er sgu mega fedt. Du har været i klubben i rigtig, rigtig mange år, og pludselig så står du ude på banen derude i en af de mest intense opgør, man overhovedet kan komme ind i som FCK-spiller. Skal man netop, som du siger, lige knive sig i armen og kigge sig omkring og lige finde jorden, eller hvordan? Ja, det skal man måske inden kampen, og måske dagen efter, men når man står nede på banen, så spiller man jo bare fodbold og nyder det og gør, hvad man elsker. Så der går det egentlig okay. Det er måske lidt mere op til, at man er lidt nervøs og spændt i maven. Og så bagefter, kæmpe ros. Alle taler og skriver om dig. Du lægger formentlig godt mærke til på sociale medier, at der er lidt hype omkring dig, vi vil tale med dig osv. Hvordan oplever du sådan noget, og hvordan tager du det ind? Det er jo selvfølgelig en af de store ting i den her transition mellem U19 og seniorverdenen. Det er jo, at der kommer medier, og der kommer mange penge og meget ansvar med i det. Så det er jo på en eller anden måde meget dejligt, at jeg allerede i nogle alder skal til at forholde mig til det, fordi at det, jo hurtigere man kan lære det, jo bedre er det. Men det er som sagt også at noget, man lige skal finde sig selv i. Og noget, jeg også bruger tid på at snakke med mine venner og familie om, hvordan vi får det til at lykkes. Ja, fordi der er jo også nogen, der på det tidspunkt bliver lidt skræmt af det. Men hvad, nu har du sådan snuset til det for alvor med altså blive kastet ind i sådan et derby der. Hvad synes du om det? Ja, det er jo noget, man har gået og ønsket og gået og arbejdet hårdt for, så det er jo selvfølgelig mega dejligt. Og nu er det jo også uden tilskuer, hvilket på en eller anden måde er måske meget godt, at det ikke er et fyldt parken, man skal til at spille. Eller et fyldt Brøndby Stadion. Ja, et fyldt Brøndby Stadion også. Så på en eller anden måde er det måske meget heldigt, og på den anden side, så, som jeg også sagde før, jo hurtigere man kan lære det, jo hurtigere når man jo også så tilpasser sig til det. Men det har bare været mega fedt og mega forløsende. Og hvad så? Har du bidt dig fast på den plads nu? Det ved jeg ikke. Det er op til Jes at bestemme. Men jeg arbejder hårdt hver dag og håber på, at han gider at bruge mine evner og gider at bruge min entusiasme på den bak derude. Fordi at, jeg vil gøre alt for det her hold, fordi jeg har været her i så lang tid. Kæmpe held og lykke med resten af slutspillet. Tak skal du have.